Ganske overraskende, en kort lille afstand at skulle spille. Fik indlæg igen. Så kan det ikke gøres bedre. Og så er der drejet igen meget flot overforhold. Skal vi tage en mere? Ah, ikke helt karo, men godt nok. Meget fint indlæg i den her svenskerne. 5 minutter når finalerne er i gang i kategori B og C. I kategori B bliver spillet på bane 40, og det er Magnus Alvé live på net. I Sverige har Petanque været spillet under organiserede former så langt tilbage som 50'erne. Hvor det jo i Danmark først var i midten af 80'erne, at spillet fandt sin mere organiserede form. Og tyskerne spiller mod Erhard Michael Svendsen og Harry Nielsen i sammensat hold, som nåede hele vejen til finalen. Det er på bane 40.